person er en rigtig mand med havudsigt. Og så har han sådan en her. Niels, hvad er sønderjyderne for nogle typer? De er lidt skeptiske i starten, kommer ind under huden på dem, så er de meget hjertelige. Det er sådan nogle dynamiske handelsmennesker, glade for bytteøkonomi. Sidst men ikke mindst, så kan de drikke dig i hegnet anytime. Præcis, du er sønderjyde. Ja. Og du er faktisk lidt for hjemme, men... Ja, det må man sige. Passer det? Er det rigtigt? Ja, det er faktisk meget, meget præcist. Det er faktisk, jeg føler mig meget truffet af det der. Kender du typen? På torsdag kl. 20 her på DR. Meine Herren, der Führer. Der Russe steckt 12 Kilometer vom Stadtkern. Von allem Anfang an bin ich so verraten und betrogen worden. Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlen. Ich glaube, ich habe mich klar genug ausgedrückt. Der Untergang. I morgen klokken 20 på DR2. Der venter en spændende sen aften her på DR1. Om en time kæmper en presset Mike Walker med at opklare det uhyggelige fund af 4 skeletter. Krimi måske skyldig klokken 22. Og 23.40 kan du se eller gense søndagens afsnit af Forbrydelsen. I sommer sænkede staten afgiften på sådan en her og på biler, der kører langt på literen. Gevinsten, den skulle gå til køberne. Men mange forhandlere glemte at give pengene videre. Se den historie i kontant lige efter TV-avisen. Og TV-avisen kommer her, bestyret af Reimer Bo. Her er vi med TV-avis, sport, vejr og kontant. God aften. Den danske officer, der i går blev såret i Afghanistan, er død af sine kvæstelser. Dermed har 7 danske soldater mistet livet i Afghanistan. Præsterne rykker nu også ud på arbejdspladserne til de stressede danskere. Det er missionærvirksomhed i det offentlige rum, lyder kritikken. Handlen på nettet er steget med 30% på et år. Nu køber vi musik, bil og tøj. Jeg selv fisk går i nettet. Endnu en dansk soldat er dræbt efter kampe i Afghanistan. Major Anders Storrud døde i dag, efter at han i går blev alvorligt såret under en offensiv operation her i Gerizdalen i den afghanske Helmand-provins. Ulykken skete under en operation, hvor en dansk pansret mandskabsvogn var på patrulje i området. Mandskabsvognen påkørte en mine, og senere på dagen kørte holdet med den danske major tilbage til den beskadigede mandskabsvogn. Pludselig blev dele af enheden ifølge hærens operative kommando beskudt med morterer og muligvis raketdrevne granater. Og tidligt i morges døde major Anders Storrud af sine kvæstelser. Anders Storrud har medvirket i en dokumentarfilm, hvor han selv fortalte om sine overvejelser om at kunne komme til at dræbe civile i kamp. Det er noget, som folk tænker meget over, og lige så snart vi får det at vide, så er det spørgsmål, der vender tilbage. Jamen, hvem er det, der er blevet skudt, og hvor gamle er de og sådan noget? Meddelelsen om majorens død blev modtaget med dyb sorg i hærens operative kommando. Det var med beklagelse og medfølelse, at jeg modtog meldingen om, at major Anders Storrud afgik ved døden her i morges. Jeg tænker selvfølgelig meget på de pårørende, som vi nu gør, hvad vi kan for at hjælpe og støtte i den her situation. Og jeg tænker også på hans kammerater og hans soldater nede i Afghanistan, som på trods af afsavnet og savnet af deres tabte kollega, faldende kollega, fortsætter med at løse den vigtige opgave med at holde Taliban væk fra de områder, hvor vi er her. Det er den tredje danske soldat, der i løbet af få uger bliver dræbt i Gerizdalen. Og det er en dødsensfarlig dal for de danske og britiske styrker at operere i. Området er nemlig præget af Taliban-krigere, der vil forhindre genopbygningsarbejdet op til Kayaki-dæmningen, men for den internationale koalition er missionen nøglen til at vinde lokalbefolkningens sympati. De danske soldater er rykket fra det flade afghanske ørkenlandskab med godt udsyn og ind i den uoverskuelige Gerizdal. Her er de sammen med de britiske soldater, som vi ser på billederne her, omgivet af høje majsmarker, grøfter, broer og husmure. Alt sammen gemmesteder for Taliban-styrkerne. Der er ekstremt gode muligheder for at lave bagholdsangreb og benytte sig af guerillakrigsteknikker i det hele taget. Og det gør, at militær overlegenhed, værdien af dem, bliver ophævet. Storm chart! Det har siden juni kostet 5 britiske og nu 3 danske soldater livet i Gerizdalen. En farlig operation erkender hærens operative kommando. Kamp imod en irregulær fjende som Taliban, som selv vælger
hvornår han vil give sig til kende, eller hvornår han ikke vil give sig til kende, selv vælger, hvad for nogle præmisser, hvad for nogle love han ønsker at efterleve, og hvad for nogle han er ligeglad med. Det giver selvfølgelig en kompleks dimension. De danske styrker er sat ind i dalen for at bane vejen for genopbygningsarbejdet længere op ad Helmandfloden. Ved kajakidæmningen vil amerikanerne nemlig bygge et strømanlæg. For at man kan komme derop, så skal man have de turbiner transporteret hele vejen op. Og det kræver altså, at man har ryddet dalen for talibaner. Lykkes det, vil anlægget ved dæmningen kunne skaffe strøm til op imod 2 millioner afghanere. Og derfor er det afgørende for de internationale styrker, at missionen lykkes. Hvis man kan overbevise den afghanske befolkning om, at vi bliver der til arbejdet er fuldført, og man kan overbevise dem om, at de får en bedre fremtid, hvis Vesten og Karzai-regeringen trækker sig sejrrigt ud af den her konflikt, så kan man få deres opbakning, og det er fuldstændig essentielt, hvis man skal vinde den her type konflikt. Selvom missionen i Afghanistan altså er farlig, så forbereder det næste hold soldater sig på at blive sendt afsted. De forbereder sig også på, at det værste kan ske. Og den almindelige afghaner, han gør der ikke noget. Og Taliban, han gør der alt. Disse kampe fra Musa Karla er godt nok et år gamle. Men det er de samme folk, de danske soldater skal slås mod. Og selvom hold 5 lige nu holder efterårsferie, så gør tankerne om, hvad der venter dem, når de til februar bliver sendt til Helmand, ikke. Jeg var bange for at komme hjem og mangle både arme og ben og dø. Denne tur bliver Martin Kastrup Andersens tredje, og han deler gerne ud af sin erfaring. Når du render ind i en talibaner dernede, så er du ikke i tvivl. Når du så render ind i en civil dernede, eller en almindelig afghaner, så er du heller ikke i tvivl, for det er 2 vidt forskellige reaktioner, du får. Men for Jonas Lynge Olsen er det første udstationering. Det er sgu også noget, som fylder meget, ikke? Fordi hvordan vil jeg reagere? Hvad jeg reagerer på, bliver sur, bliver vred på dem, bliver bange og ked af det. Og soldaterne ved, at de er nødt til at snakke sammen om frygt og bekymringer. Det vigtigste er, at du kan sige, at ja, det kan godt være, at jeg er en hård soldat og sådan noget, ikke også? Men hårde soldater skal sgu også lige have fundet. Man skal sgu også lige tage rygsæk en gang med mig. Lige præcis, for ellers så flyder bæret over. Ja. For når alt kommer til alt, så tager det hårdt på nerverne at skulle i krig. Jeg ved, at min familie støtter mig, men det er jo, altså, det gør de. Men det er stadigvæk svært at gå med alene. Mens Jonas Lynge Olsen på godt og ondt har sine første krigserfaringer til gode, så har den erfarne soldat oplevet de lyspunkter, der gør risikoen værd at løbe. Der var en lille pige nede i Irak, der stod og spurgte om vand, og jeg gav hende vand. Sådan en halv liters vandflaske. Og lige det sekund, at hun tog en tår af den der vandflaske og smilte til mig, så vidste jeg bare, at det hele var det værd. I de kommende dage ankommer de næste danske soldater til Afghanistan, så den danske bataljon kommer op på omkring 600 soldater. Hver tredje større danske virksomhed har været udsat for økonomisk kriminalitet inden for de seneste 2 år, og ude i verden møder de krav om bestikkelse, og deres produkter bliver ulovligt kopieret. Det viser denne nye internationale undersøgelse. Vi er på besøg hos Ambu i Danmark,